Hej, skat. Hej. Hej, skat. Hej. Hej. Det var flot. Ja. Ja, man kan ikke flyve ind i grenene. Ja, her. Hej. Hej, Pippa. Hej, Pippa. Hej, Pippa. Hej, Pippa. Hvad skat? Hej, skat. Hej. Hej, mus. Hej. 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 Hej, så dygtig. Ja, det er en stor fugl. En stor fugl. Hej.